Ja. Sådan kan det også gå. Ja, når det er første skoledag, det er selvfølgelig ikke alle, der lige er kommet. Men de kommer jo nok. Nå, grund til, at jeg har den her hat på i dag, det er jo fordi, det er første skoledag, så skal vi have det lidt sjov med den første skoledag. Ja. Så nok om det. Jeg må skynde mig hjem. Det er mørkt og koldt og våd. Jeg må skynde mig hjem. Det er ligesom der er nogen, der er efter mig. En ulve eller hvad det er. Jeg skal i hvert fald skynde mig hjem herfra. Ud af skoven. Jeg ved ikke, hvad det er. Der er bare nogen efter mig. Føler jeg i hvert fald nogen efter. Der er et eller andet. Jeg skulle aldrig have blevet så længe på i skolen. Jeg skulle jo lige lade med det færdigt. Og det er fordi, skolen ligger den ene sted. Så ligger skoven, og så ligger huset, hvor jeg bor. Og nu skal jeg bare hjem. Jeg må hellere komme videre. Nu kan jeg snart se mit hus. Det var dejligt, så jeg er snart endelig hjemme. Det trænger jeg godt nok også til at komme hjem. Det har godt nok været hårdt. Nå, jeg må have kommet videre. Så er jeg snart hjemme på min egen rund igen. Jeg har bare sådan en fornemmelse, at der er nogen, der lurer og kigger efter og lurer, hvad, når nogen gik rundt herude i mørket. Nu mangler kun det sidste stykke, og så er jeg endelig hjemme. Så kan jeg nemlig sove. Godt nok også træt. Ja. Men man siger også, at det skulle være nisser i skoven. Nisser i skoven, ja. Der er mange sære ting. I hvert fald i den her skov. Det kan godt være, det ikke er i alle skove, men i den her skov skulle det i hvert fald være noget meget sært. Ja, jeg tror, jeg vil videre.